Velkommen til vores køkkenvogn med badeværelse. Vognen indeholder køkken i bagenden og et separat badeværelse med indgang foran. I køkkenet i bagenden finder vi kogeplade med 4 zoner, opvaskemaskine, håndvask, stor køle-fryseskab, stor varmluftsovn samt tv og 4 sædepladser. Vognen opvarmes med elradiatorer og kan bruges året rundt. I badeværelset foran finder vi en kombi vaske-tørremaskine, håndvask samt lille vaskeskab, brusenisse og vandskyllende toilet med afløbskværn. Vognen tilsluttes med 380 volt kraftstrøm, en 3/4 tommer vandslange og en 1 tommer afløbsslange, så vognen er meget fleksibel i forhold til placering. Oftest kan den stå i indkørslen eller i forhaven. Kunne den vogn være noget for dig? Ring til os på 70 77 77 44 for at høre mere. Ønsker du at booke vognen, scroll ned på siden og tryk på den røde knap Forespørgsel om leje.